besøg Historiecenter Dybbølbanke. Der hvor krigens store slag stod i 1864. Vi kan finde på at amputere benet på en tilfældig besøgende. Hvis du ikke kan stå ordentligt ret, er du sikker på at få kommandersergeanten på nakken. Mal dit eget mel på Dybbølmølle. Vi ses på Historiecenter Dybbølbanke. Klik her for at se flere high-end produkter fra Zoom Film. Abonner på vores YouTube-kanal, så du hele tiden er up to date ved at klikke her.